Der er masser af mennesker, og der er masser af liv herude. Ja, det er godt. Ja, det skal bare være sjovt den her. Men det hører altså også lige med, at vi går ud og kan godt gøre os selv bekendt bagefter. Ja, nemlig. Det handler om. Brug nu lige arme der. Og noget musik på, dem skal du sammen med. Alle gør deres bedste, hvad nu med sine hænder? Ja, kom så. Det er som i gamle dage, hvor vi smaskede modstanderne ud. Bare gå til. Kom nu. Ikke også? Husk det til lige at definere, hvor mange lange bold kan vi slå i træk, Jens? En! Jens, det er en! Bare en! Kom, gutter, kom, gutter! Hey, hey, hey! Ja. Vi har gjort, hvad vi kan. Kan vi ikke gøre mere, vel?